får et drukneulykke. Mand falder over bord fra båd i havn. Vi ved ikke, om han ret er druknet. Modtaget. Indsatsleder Morten og indsatslederassistenten sætter kursen mod lystbådehavnen i Aalborg. En mand er faldet i havnebassinet, og folk på stedet kæmper med at få ham op af vandet. Det er derfor afgørende at få hjælp frem til manden hurtigst muligt. Indsatsleder Brand Aalborg. Indsatsleder Brand Aalborg. Har vi forbindelse? Indsatsleder politiskift. Indsatsleder Brand, jeg får den ældre herre, der er faldet i vandet. Man står og har egentlig kig på ham, men man kan ikke få ham op af vandet derude. Indsatsleder politi. Oh, han. Jeg har samme melding. Du har afgivet det dernede. Jeg skal lige snakke med ham. Modtaget. I en situation som denne her, der er det selvfølgelig hver sekund, der tæller. Fordi på et eller andet tidspunkt, så risikerer vi, at han mister kræfterne, eller der sker noget andet, så han ikke kan holde sig oven vandet. Så vi skal bare frem og have hævet ham op, så han ikke ligger og drukner derude. Indsatsleder Brand, indsatsleder Brand. Der, hvor jeg har kørt ind, det er stedet. Indsatsleder politi. Situationen dernede, den er jo uholdbar, fordi den her mand kan ikke holde sig selv fast oven vand særlig længe. Jeg hopper lige ud. Ja. Hvor er det henne? Vi skal ned. Helt ned. Helt ned. Helt ned. Helt langt ned. Indsatsleder Brand, indsatsleder Brand. Kan du se, hvor jeg har kørt ind? Indsatsleder politi. Personen i vandet har en kammerat, der indledningsvis holder ham fast og holder ham oven vandet. Og da vi kommer frem, der fortæller han, at der kan han ikke holde ham længere. Han må ikke slippe min ben. Pæn melding. Lige med 0109. Pæn, vi er fremme. Han er stadig i vandet. Vi har dykker i vandet og prøver at hælde ham op. Lige med 0109. Lige med det modtaget. Og det understreger jo bare vigtigheden af, at vi er hurtigt fremme. Hurtigt for dykker i vandet. Og hurtigt for hjulpet med at få holdt ham oven vandet. Dykkeren i vandet har svært ved at holde manden over vandoverfladen. Og manden har ikke kræfter til selv at holde fast. Og nu kommer udfordringen i forhold til, hvordan vi så får ham op af det her havnebassin. Fordi der er langt ned til vandet fra der, hvor vi står. Så Morten kaster en redningskrans ud til manden, så han kan holde sig oppe. Indtil der er en plan til at få ham op. Han ligger på benet. Ja, godt. Og så hovedet fri af vand. Lige præcis. Stærk. Godt arbejde. Pæn melding, lige med 0109. Tak. Pæn, så har man fået ham op i en båd. Og nu får vi lige fundet ud af, hvordan vi får ham videre på en borger og på sygehuset. Han er ved bevidsthed og lidt kold, tror jeg. Lige med 0109. Nå, men det var, der skulle ikke gå mange minutter mere der, tror jeg. Nej. Så der var lidt noget. Ja, jeg tror, han er selv med sig ud. Ja. Med manden reddet op på land, skal Morten og hans kollegaer nu finde ud af, hvorfor manden endte i vandet. Det er jo altid vigtigt for os at finde ud af, hvordan er sådan noget her opstået. Vi skal jo finde ud af, er det en forbrydelse, der ligger til grund for, at han er faldet i vandet, eller er det et simpelt uheld? Betjenten afhører derfor mandens kammerat og finder ud af, at én særlig faktor har medvirket til, at manden er faldet i vandet. Hvor meget har I drukket, siger I? En flaske rødvin. En flaske rødvin. Det sammen? Til deling. Det viser sig, at der har siddet et par venner, der sidder og hygger sig med noget en grill og en umiddelbart forholdsvis stor flaske rødvin. Og så må vi nok bare erkende, at efter det begynder at blive mørkt, og balancen den måske ikke er 100% i orden, så er man snublet og faldet ud over kajkanten. Efterfølgende så blev personen i vandet kørt ud på sygehuset til et hurtigt tjek, og der konstaterede man, at han ikke var kommet alvorligt til skade af det her. Hans kammerat, der havde ligget og forsøgt at holde ham, han havde fået nogle sår og nogle udafskrabninger og hister her, så vores patrulje på stedet, de kørte ham en tur ud på skadestuen, så han lige kunne få renset sårene, og så kunne de begge to komme hjem igen bagefter. Det er godt det der med båden også. Den kommer I derhen. Ja. I bare, det går fordi, bare så hurtigt. Ligegyldigt hvad man synes, så er det bare det hurtigste. Ja, fra den. Ja. Når jeg står som indsatsleder og ser på den indsats, der er i gang nede ved havnen, med så mange
personer fra flere forskellige beredskaber, så bekræfter det bare, at den model, vi har herhjemme, den virker. Vi har et godt samarbejde alle tre sektorer imellem. Gider du give dem det der inde på vagtcentralen? Så lukker de den bare på døgnrapporten. Der bliver ikke noget strafferetligt efterspil på denne her hændelse. Det er et simpelt uheld, der er forårsaget af god grillmad og lidt for meget rødvin. Vil du se hele afsnittet, så tryk her. Vil du se flere klip på vores YouTube-kanal, så tryk her.